toilet. Min væg. Ligger det gyldne tårn her? Vi har seriøst helt taget os selv. Hej og velkommen til den video, så i dag der er på bakken med Alma. Hej. Ja, og vi kommer bare til, det kommer til at være en bakken-vlog det her. Er vi på bakken, og det er efterår. Så ja, nu lad os gå i gang med den her vlog. Det er virkelig akavet, der er virkelig mange mennesker, der kigger på mig lige nu. Ballongyngerne. Vi er... Ja, vi er i ballongyngerne, mig og Alma. Og jeg tror, ja, jeg synes også, det måske må man ikke filme i den. Nej, det må du ikke gøre. Okay, så vi kommer lidt. Og så jeg er bange på, at jeg falder ud. Så er vi ved kænguruen. Ej, de er derovre, de der drenge. Alma, du forklarer lige, hvad det var, der skete. Det er fordi, at vi var i sådan en radiobil, og så kørte de ind i os. Og så sagde guys, stop lige. Og så kiggede de. Og så var de ved med at kigge. Ej, jeg var lige ved at tabe det. Jeg var lige ved at tabe kameraet. Ej, jeg er lige ved at tabe kameraet, Alma. Jeg kan ikke det her. Ej. Okay, så nu har vi lige fået pomfritter. Og vi har også fået salat, men den er virkelig brændt, men altså, ja. Okay, så vi lige en labyrint. Ja. Okay, vi er inde i spørgsmålet. Skal jeg sige? Okay, så vi er i Det Vilde Mus, og jeg håber, I kan høre os, fordi vi har ikke lige nogen mikrofon på. Jeg er virkelig bange. Alma, det må du ikke engang sige for sjov. Nå, men der er god udsigt jo i hvert fald. Men skal det dog over? Jeg skulle måske have taget sådan en kæmpe jakke på. Så hvis du vælter, så har du noget beskyttelse. Så kom ud med al din anker. Kom, bare små. Det er godt, det der med. Ud med al din anker. Kom så. Og det nu står vi her, der er sådan et spejlbillede, det er faktisk ret nøjeren. Ej, nu kommer der også nogen. Ej, det er ret fint, nu kommer der nogen. Vi tager rutsjebanen. Ja. Okay, så nu har vi lige prøvet Hurlumhej-huset. Det var rigtig sjovt. Det der skal vi fandme prøve. Dem der til mig. Ja, jeg er ret bange. Jeg fortryder lidt. Ej, Alma, jeg er virkelig bange. Alma, hvordan drejer man den? Jeg ved det ikke. Nå. Jamen, jeg ved det faktisk aldrig ikke. Må jeg lige spørge om noget? Det er fordi, at jeg vil ikke have den drejer. Hvordan gør jeg det, så den ikke drejer? Bare hold den her sted.
Så drej den rundt. Okay, så hvis jeg bare ikke holder på dem der, så drejer den ikke, vel? Alma! Alma! Hjælp mig, hjælp mig! Vi er snart færdige. God. Ja, jeg har lidt kvalme nu. Det var rigtig sjovt. Kan du godt lide den til mig? Ja, jeg kunne godt lide den, men det var lidt sådan mit hoved. Jeg har lidt kvalme nu. Okay, så vi har lige fået vores mad, og det er sådan en kebabboks. Ja, nu må jeg se din. Wow. Okay, så vi er lige oppe i Svanerne. Jeg har det sådan ekstremt dårligt lige nu. Ej, jeg kan det slet ikke, men jeg har virkelig højdeskræk. Jeg har det virkelig dårligt. Jeg kan slet ikke kigge ned. Det lugter. Ej, min fod! Ej, det koster. Hej alle sammen, og velkommen til os i bilerne. I de der fjernsyrede biler. Nu taler han i munden på mig. Okay. Ja, så her kan vi køre ind i den der. Så mig, hun er rigtig god til at køre. Ej, okay. Hej. Okay, så vi har lige været på radiobilerne. Synes du, jeg var god til at køre bil? Nej. Ja. Så mig, hun kørte næsten ud i væggen. Og altså, den her, vi skal op i den her ulven. Den er ret flot. Nu er det også begyndt at blive mørkt. Undskyld. Ja. Ved du, hvor ulven er? Lige den der. Er det frøerne? Er det frøerne? Hvad? Er det ikke frøerne? Nej, det er ulven. Nå, så tror jeg, det var skidt. Nå, har det så ikke skiftet plads? Det tror jeg ikke. Nå, ej, tusind tak for hjælpen. Nej, vi skal lige spørge her. Undskyld, jeg har lige et spørgsmål. Ligger det gyldne tårn her? Ligger det gyldne tårn her? Gyldne tårn? Ja. Nu tager vi den sidste. Nej, tårn der. Det gyldne tårn, det er Tivoli. Undskyld. Er det Tivoli? Det var fordi, vi hørte nogen, der sagde, at det var på bakken. Hvad? Det var fordi, vi hørte nogen, der sagde, at det var på bakken. Nå, nej, det er Tivoli. Okay, tak. Undskyld. Ja? Ved I, hvor toilettet er? Der ligger vist toilet lige der. Min væv. Toilet lige Min væv. Er det ikke der? Lige der? Derovre? Okay. Hvis man bare. Jeg er bare ikke igen holden her. Okay, tak. Undskyld. Ved du, hvor der er Netto? Hvis jeg bruger noget tørsprog. Netto? Ja. Undskyld. Er der en Netto herinde? We need toilet paper. Er der en Netto herinde? We need toilet paper. Ja. Ved I, om der er Netto? Der er ikke en Netto her. Nej! Amelie, var du klar? Amelie, var du klar til Skype? Amelie, var du klar? Amelie, var du klar til Amelie, var du klar? Okay, så vi vil faktisk tusind tak, fordi du så den her vlog. Ja. Bakken den lukker nu, eller følelseserne lukker, så ja, og klokken den er 9. Det er lidt Dårligt. Ja, det er ret øv faktisk. Ja. Men vi skal egentlig bare lige hjem, og så skal vi lige tage toget. Og så er vi hjemme, og det glæder jeg mig meget til, fordi nu kan jeg godt mærke, at mine ben de er rimelig smadret. Så tak fordi I så den her video. Jeg håber, at vi ses i min næste video.